Godt, Mads. Vi har rødt lys op ad bakke. Hvad laver vi så? Så laver vi bøf. Bøf, det vil sige, at lige i øjeblikket, der er masse fokus på den tværgående vejs grønne lys. Når de får gult lys, så slipper Mads bremsen, finder koblingspunktet, så er han klar til at køre, når vi selv får grøn. Hej, jeg hedder Tommy Schøtte. Sjov nok, så er det mig, der har Schøttes køreskole. Teorilokaler inde på Viborgvej, og kørsel, det er selvfølgelig ude i bilen. Nogle spørger mig, hvad min holdning er til, at politiet vil offentliggøre dumpeprocenterne. Det har jeg det ret skidt med, fordi jeg er sgu bange for, at jeg får for meget at lave så. Jeg ligger godt til med dumpeprocenterne. Officielt så hedder den 26-27%. Min den hedder 7% i teoriprøver og 12% i køreprøver. Det er da vist okay. Vi kommer frem til et kryds. Vi skal til venstre. Spejl skulder. Og lige så stille frem. Langsommere. Langsommere. Ja. Lidt for hurtigt frem på krydset. Lige lidt mere langsommere. Sådan. Rolig kobling. Dejligt. Jeg har valgt Tommys køreskole, fordi at min søster tog kørekort her, og mange af mine venner har gjort det. Og de sagde, at han var en rigtig god kørelærer. Tredje vej i rundkørslen her. Gå i anden gear. Hold koblingen i bunden. Glid lige så stille frem. Kig. Der er plads til dig her. Så tæller du vej. Midt på anden vej blinker du. Ja, der er jeg. Kigger efter cykler. Drejer hovedet. Kigger. Ja, tak. Og ud. Super. Han er sgu god nok. Det kan godt være, at det ikke er det billigste, du kan få, men i sidste ende, så er det godt betalt, fordi du får ikke ekstra timer, og du består højst sandsynligt i første forsøg, både teoriprøve og køreprøve. Og hold øje med lyset også, der vil du kunne se, når de får gult, de modkørende, ikke? Ja. Kan du huske, at vi har snakket om det, hvor vi ikke kan se det grønne lys, vi kan kun se, når de får gult. Ja? Så står jeg stadig drejer hovedet, kigger efter fodgænger. Jep, sådan. Godt. Hvis du tager kørekort ned ved mig, så lover jeg dig, at det bliver ikke kedeligt. Det bliver sjovt. Du lærer at køre bil. Du lærer teorien. Du kommer ikke til at sidde og kede dig. Måske kede dig lidt. Du kommer ikke til at sove til teori. Jeg lover dig, at du bliver spurgt mange gange. Find mig på baghjul.dk. Nej, forhjul.dk.